Tænk dig, at du er 80 år gammel, alene i en iskald by. Du har sparet i årevis for at få et glimt af sønnen, du blev tvunget til at give fra dig. Men når du endelig finder ham, er han direktør for en luksusrestaurant, og i hans øjne er du bare søppel, som må fjernes. Dette er historien om Astrid. En historie om nådeløs ydmygelse, en hjerteskærende hemmelighed og en mors uknuselige håb. Bliv med os til slutten, for denne historien vil garanteret berøre dig. Astrid Johansen havde levet et liv præget af tab. Hendes store kærlighed forsvandt alt for tidligt, og efterlod hende alene med et lille barn på vej. Glæden over at blive mor blev snart overskygget af en alvorlig hjertesygdom. Lægerne gav hende en dyster prognose, og hun stod over for et umuligt valg. Med ingen familie, som kunne hjælpe, tog hun den hjerteskærende beslutningen om at placere sin lille søn, Sverre, på et barnehjem. Hun troede, det var midlertidigt, en løsning til hun blev frisk. Men skæbnen havde andre planer. For Sverre blev barndommen en serie af grå vægger og en følelse af at være forladt. Han blev fortalt, at moren hans var død. Med tiden byggede han et vellykket liv på et fundament af sorg og savn, uvidende om at moren, som elskede ham over alt på jord, aldrig havde sluttet at lede efter ham. Snøen faldt tungt over Karl Johans gate. Flagene var store og våde og lad se som et dæmpende tæppe over byens larm. Gatelygterne kastede et gyldent skær over den hvide asfalten, og folk hastede forbi med høje skuldre og blikkene fæstede i bakken. Ingen lagde mærke til den lille krumbøjede skikkelsen, som bevægede sig langsomt mod dem. Astrid Johansen trak den tyndslidte kåben tættere rundt se. Kulden bed i de gamle knærne hendes, men hjertet bankede af en blanding af frygt og forventning. I hånden knudede hun en lille papirlap med en adresse. Hun myste mod de oplyste skiltene. Der var det. Fjordbris. Restauranten lyste som et smykkeskrin i vinternatten. Store vinduer afslørte en verden af varme, dæmpet belysning og elegant klædede mennesker. En strøm af dyre biler stoppede udenfor og slap af gæster, som forsvandt ind gennem den tunge svingdøren. For dem var dette bare en vanlig kvæld. For Astrid var det kvælden, som skulle definere resten af hendes liv. Hun tog et dybt åndedrag og skjøv op den massive glasdøren. Varmen slog imod hende som en bølge, fyldt af duften af dyr parfume, stegt smør og ferske blomster. Lyden af dæmpet latter og klirrende glas fyldte rummet. Ved en polert receptionsskranke i mørkt træværk stod en ung kvinde med et headset diskret fæstet til øret. Hun havde et professionelt smil, som frøs på læberne, da hun så Astrid. Blikket hendes flakkede over den gamle kåben, det enkle skautet og de udgåtte vinterskoene. Smilet blev erstattet af en maske af kølig irritation. Ja, kan jeg hjælpe dig? Spurgte hun med en stemme, som var like polert og kald som marmorgulvet. Hendes tonefald efterlod ingen tvivl om, at Astrid var på fejl sted. Hun blev vurderet, vejet og fundet for let i løbet af sekunder. Astrid kendte en klump i magen, men hun rettede sig op. Hun havde kommet for langt til Åsnu nå. Dette var hendes eneste chance. God kvæld, sagde Astrid med en stemme, som var skør, men fast. Jeg har en reservation. Navnet er Johansen. Receptionisten, som havde et navneskilt, hvor det stod Camilla, hævede et perfekt formet øjenbryn. Hun tastede noget ind på dataskærmen foran C, næsten som for at understrege, hvor absurd hun syntes forespørgselen var. En foragtfuld mine spredte C i ansigtet hendes. Jeg beklager, men det må være en fejl. Vi har ingen reservation under det navnet for en person. Hun lagde en subtil, men umiskendelig vægt på de sidste ordene, som om det var utænkeligt, at Astrid kunne spise alene. Du må nok gå nå, lagde hun til og viftede afvisende med en hånd. Dette er ikke et varmecenter for byens uteliggere. Vær venlig og ikke forstyrre gæsterne vore. Stikket af ydmygelse var som en fysisk smerte,
men Astrid nægtede at lade se knække af en ung kvindes arrogance. Det er ingen fejl, insisterede Astrid rolig og lagde en liten sammenbrættet kvittering på disken. Jeg betalte på forhånd. Kan du være så snil og tjekke en gang til? Camillas ansigt blev stramt af sinde. Hun så på kvitteringen, som om den var en skitten klut. Uden et ord løftede hun en intern telefon. Marius, kan du komme til receptionen? Umiddelbart. Bare et øjeblik senere dukkede en høj, bredskuldret mand i en mørk uniform op ved siden af hende. Han så professionel ud, men havde et mildere udtryk end Camilla. Hvad er problemet? Spurgte han lavt. Camilla pegte mod Astrid med en diskret, men foragtfuld bevægelse. Denne kvinde nægter at gå. Hun påstår, at hun har en bestilling og forstyrrer stemningen. Få hende ud. Er du snil? Manden, Marius, så på Astrid. Han så rynkene, de slitne øjnene, men også en uventet værdighed. Han nølte. Har du legitimation, frue? Spurgte Marius med en stemme, som var mere respektfuld end Camillas. Astrid nikket. Fra en inderlomme i kåben tog hun frem en liten tøjpung. Forsigtigt brettede hun ud et gammelt, slidt bankkort med bilde. Astrid Johansen, sagde hun. Marius tog kortet, studerede det, og så på skærmen Camilla havde foran se. Han rynkede panden. Det er faktisk en reservation her, sagde han, og så overrasket på Camilla. Forhåndsbetalt, for en person. Astrid Johansen. Camilla stirrede vantro på ham. Det er umuligt. Se på hende. Hvordan har hun råd til dette? Det må være svindel. Marius ignorerede hende og gav kortet tilbage til Astrid. Jeg beklager, men dette er en vældig eksklusiv restaurant. Vore gæster forventer en vis standard. Kanskje du har misforstået? Ordene var høflige, men budskabet var det samme. Du hører ikke til her. Astrid kendte tårerne presse på, men hun svælgede dem. Hun havde ikke kommet hit for maten. Hun havde kommet for noget uendelig mye vigtigere. Jeg har ikke misforstået, sagde hun, og stemmen skalv lidt. Jeg må snakke med direktøren deres. Det er svært vigtigt. Camilla brast ud i en kort, håndlig latter. Direktøren? Tror du virkelig Sverre Hansen har tid til at snakke med? Dig? Hun sagde navnet med en ærefrygt, som stod i stærk kontrast til foragten, hun viste Astrid. Men for Astrid var navnet som et elektrisk støt. Sverre. Hendes Sverre. Så det var sandt. Han var her. Uden at sige et ord til, og med en beslutsomhed, hun ikke havde følt på årevis, snudede Astrid sig og begyndte at gå mod den brede, tæppebelagte trappen, som ledede op til hovedsalen. Stop hende, frejste Camilla. Marius, gør noget! Men Marius bare stod der, usikker, mens den gamle damen sagte, men sikkert bevægede sig opover trin for trin. Hvert trin var en anstrengelse. Gelænderet i polert messing var kaldt under hånden hendes. Med hvert steg kunne hun høre summingen af stemmer, og musik blive stærkere. Hun følte alles øjne på seg, idet hun nåede toppen af trappen og stod i åbningen til den store spisesalen. Rummet var endnu mere overvældende heroppe. Krystalkroner hang fra taget og kastede et mygt lys over bord dækket med hvide duker, sølvbestik og skinnende glas. Enorme blomsteropsatser gav farve til det ellers sobre, skandinaviske interiøret. Gæstene var mænd i mørke dresser og kvinder i elegante kjoler, alle nedsunket i sine egne samtaler. Men da Astrid kom til syne, en fremmed fugl i fejlrede, stilnet praten ved de nærmeste bordene, hoveder snudede se. Blikkene var nysgerrige, beretter forvirrede, og til slut fyldt af åbenbar misnøje. Stilheden spredte se som ringer i vand. Astrid blev stående, som frosset fast i en isblok af fjendtlighed. Hvad i al verden er dette? Tordent stemme fra en mand ved et af de største bordene brød stilheden. Han var stor og rødmusset, med et dyrt ur, som glimtede på håndleddet.
Han pegte en tyk finger mod Astrid. Er dette en ny form for underholdning? Har Fjordbris begyndt med veldedighed? Få hende ud herfra. Hun ødelægger appetitten min. Manden, som de andre ved bordet kaldte Jørgen, så se rundt og forventede anerkendelse for sin skarpe observation. En kvinde med diamanter i ørerne og et stramt ansigt nikkede enig. Helt utrolig. Man betaler i dyre dommer for en kvælt uden for pøbelen, og så slipper de ind slægt. Hvor er betjeningen? Hun knipsede i luften mod en ung kelner, som blev stående som forsteinet, usikker på, hvad han skulle gøre. Ydmygelsen var nu offentlig. Den var et show, og Astrid var den ufrivillige hovedattraktionen. Jørgens udbrud fungerede som et startskud. Nå turde flere at ytre sin misnøje. Skandale, hviskede en kvinde til sin bordkavaler. Se på klæderne hendes. Hun lugter sikkert. En anden mand lå højt. Kanskje hun skal synge for maten? Kom igen, bedstemor, giv os en liten træl. Latteren spredte se, hardt og nådeløs. Astrid kendte kindene brænde. Hun havde oplevet fattigdom og modgang, men aldrig denne typen ondskabsfuld foragt. Hun ville synke i jorden, blive usynlig. Hun klemte hænderne sammen foran se og stirrede ned på det slidte tæppet. Hun tænkte på den lange rejsen hit, alle de små møntene, hun havde sparet fra sin magre pension. Alt for dette øjeblikket, for at blive spottet og led af som et dyr på cirkus. Hun blev tændende sammen for at holde tårne tilbage. Hun kunne ikke bryde sammen. Ikke nu. En ung servitør ved navn Ingrid så det hele fra et hjørne af rummet. Hun var ny i jobben og kendte en bølge af kvalme over gæstenes opførsel. Hun så smerten i den gamle damens ansigt, den skælvende holdningen. Det var som at se sin egen bedstemor blive hundset. Vi må gøre noget, hviskede hun til en ældre kollega. Dette er ikke rigtigt. Kollegaen ristede på hovedet og trak hende til side. Ikke blandt dig, Ingrid. Disse folkene betaler lønnen hvor. De er rige, arrogante, og de får altid viljen sin. Direktøren kommer til at kaste hende ud uanset. Hold dig una, hvis du vil beholde jobben din. Rådet var sikkert fornuftigt, men Ingrid klarede ikke at adlyde. Hun så på den forsvarsløse kvinde, som stod alene midt i en flok af ulver. Det findes vigtigere ting end penge, mumlede hun, og før kollegaen rak at stoppe hende, snudede hun på hælen og løb mod kontoret bak i restauranten. Nogle minutter senere blev den store døren til spisesalen åbnet igen. Støjen fra gæstene stilnet umiddelbart. I døråbningen stod en høj, velklædt mand i slutningen af 50-årene. Han havde et veltrimmet gråt skæg, et myndigt blik og en aura af ubestridelig autoritet. Han så ud over rummet, og blikket hans var skarpt og granskende. Mine damer og herrer, hvad er det, som foregår her? Spurgte han med en rolig, men kraftfuld stemme. I det øjeblikket Astrid så ham, glemte hun alt andet. Hun glemte de ondskabsfulde kommentarerne, de stirrende blikkene, den svigende skammen. Tiden stoppede. Det var ham. Sverre. Hendes søn. Han var ældre. Ansigtet var furet af livets erfaringer. Men øjnene var de samme, som havde set på hende fra barnesengen for over 50 år siden. De var øjnene til faren Hans. Hjertet hendes hoppede over et slag, og en bølge af overvældende kærlighed og sorg skyldte gennem hende. Sverre Hansen lagde ikke mærke til den gamle kvindens reaktion. Hans fokus var på Jørgen og de andre vigtige gæstene. Han gik mod bordet deres med et undskyldende smil. Jørgen, jeg beklager virkelig forstyrrelsen. Dette er en uheldig misforståelse, som vi vil ordne op i umiddelbart. Jørgen pegte igen mod Astrid. Misforståelse, Sverre. Du driver et førsteklasses etablissement, ikke Frelsesarmeen. Fjern hende. Nå. Sverre nikkede. Selvfølgelig, som kompensation for ubehaget, går desserten på huset i kvæld. Han snudede sag, og for første gang så han direkte på Astrid. Blikket hans var professionelt, distanceret
og fuldstændig blottet for genkendelse. For ham var hun bare et problem, som måtte løses. Frue, sagde han med en isende høflighed, venligst bliv med mig. Han snudede se og gik mod trappen, og forventede, at hun skulle følge efter uden protester. Hvert ord var et nyt knivstik i Astrids hjerte. Han så hende ikke. Han så bare en anden uteligger. Hun fulgte ham ned trappen i en tåge af chok og vantro. Fødderne hendes bevægede sig mekanisk. Hvordan kunne han ikke kende hende igen? Selvsagt, årene havde sat dybe spor, men burde ikke et eller andet instinkt, et bånd mellem mor og søn, have givet ham et hint? Nede i den tomme receptionen snudede han se mod hende. Camilla og Marius stod i baggrunden og fulgte spændt med. Sverre tok frem en tyk lommebog. Jeg forstår, at du har betalt for en reservation, sagde han, mens han trak ud flere store sedler. Jeg ved ikke, hvor du har fået pengene fra, og det angår mig heller ikke. Her har du det dobbelte af, hvad du betalte. Det burde være nok til et måltid et andet sted og lidt til. Nu beder jeg dig om at gå. Han holdt frem pengene, som om det var den enkleste og mest åbenbare løsningen i verden. Han så på hende som en transaktion, en fejl i regnskabet, som måtte korrigeres. Astrid så på pengene i hånden hans, og så op på ansigtet hans. Tårerne, hun havde kæmpet mod så længe, begyndte at rinde. Jeg vil ikke have pengene dine, hviskede hun. Stemmen var knapt hørbar. Hun ignorerede sedlene og så ham ret ind i øjnene. Hun måtte prøve. Hun måtte sige det. Jeg har ikke kommet for at spise. Jeg har kommet for at snakke med dig. Sverre, jeg er ikke en fremmed. Hun tog en skælvende pust. Jeg er moren din. Stilheden, som fulgte, var total. Camilla gispede og slog en hånd for munden. Marius stirrede med store øjne. Sverres ansigt, som havde været en maske af professionel kontrol, forandret se. Høfligheden forsvandt og blev erstattet af vantro, som raskt gik over i et udtryk af iskaldt sinde. Han troede, hun var gal. En svindler, som spilte på hans dybeste sår for at opnå noget. Hvad sagde du? Stemmen hans var lav og farlig. Hvad er det, du våger at sige til mig? Han tog et skridt nærmere, og Astrid rykkede instinktivt. Min mor døde for mange år siden. Hun døde af hjertesvigt, da jeg var et barn. Det er, hvad de fortalte mig på barnehjemmet. Hvert ord var som en isflis. Å bruge en slik løgn for at prøve at få penge ud af mig. Det er det mest afskyelige, jeg nogensinde har hørt. Han pegte mod døren. Nå er min tålmodighed slut. Marius, få hende ud. Sørg for, at hun aldrig kommer tilbage hit. Han snudede se bråt og gik mod trappen uden at se tilbage, og efterlod Astrid alene med de knuste resterne af sit håb. Hun havde vidst, at det ville blive vanskeligt, men hun havde aldrig forestillet sig denne totale, brutale afvisning. Sorgen var så overvældende, at hun knapt klarede at puste. Marius tog forsigtigt tak i armen hendes. Kom, frue, sagde han lavt. Stemmen hans var ikke længere hard, bare fyldt af en slags medlidenhed. Lad os gå. Han ledsagede hende til udgangen og holdt døren åben for hende. Kulden slog imod hende igen, når endda mere bitende end før. Hun befandt sig igen ude i snøværet, men denne gang var det lille håbet, hun havde båret på, slukket. Verden virkede mørkere, stillere. Hun hørte døren klikke i låsbakse. Hun var utestængt, ikke bare fra restauranten, men fra sin søns liv. Uden at tænke se om, sank hun ned på en snødigt bænk i nærheden. Kroppen skalv ukontrolleret, både af kulde og af sorg. Hun tænkte på alle årene, hun havde drømt om dette øjeblikket. I drømmene havde det været tårer, kanskje forvirring, men til slut en omfavnelse. Ikke dette iskalde, svarte hatet. Hun begravede ansigtet i hændene og lod tårerne strømme frit. Hun blev siddende der, mens snøen lagde se på skuldrene hendes som et hvidt likklæde. Folk hastede forbi, men hun var i sin egen verden af smerte.
Hun tænkte på den lille lejlighedens sin, de kalde rommene, ensomheden. Hun havde brugt næsten alt, hun ejede på denne ene kvælden. Det havde været et sidste, desperat forsøg på at finde en mening med alderdommen, på at rette op en uret, hun aldrig havde ønsket at begå. Når var alt tabt. Hun stak de iskalde hænderne ned i kåbelommen for at søge lidt varme. Fingrene hendes traf noget stivt og firkantet. En gammel konvolut. Hun trak den frem med skælvende hænder. Inde lå et lille, falmet svart-hvidt fotografi. Et billede af en liten gut på rundt 6 år med store, alvorlige øjne og et lille, sjænert smil. Det var Sverre. Taget af en omrejsende fotograf i den lille bygda, de boede i, bare måneder før hun blev syg. Pludselig kendte hun en ny bølge af energi. Dette var ikke over. Ikke endnu. Tiden snelet se af gårde. Restauranten tømtes gradvis for folk. Latter og høje stemmer bare ud i den kalde natten, i det de sidste gæsterne drog i drosjer eller blev hentet af privatchauffører. Astrid sat urørlig på bænken sin, en frossen statue af tålmodighed. Hun kendte ikke længere kulden. Alt hun kendte var det brændende behovet for at prøve en sidste gang. Hun knugede fotografiet i hånden. Det var hendes eneste bevis, hendes eneste bro tilbage til en fortid, han havde blidt frarøvet. Endelig, længe efter at den sidste gæsten var borte, åbnede døren se igen. Sverre kom ud sammen med et par af de ansatte. Han sagde god nat til dem og gik mod en elegant, mørk bil, som ventede ved fortovskanten. Nå eller aldrig. Astrid rejste se på stive ben og gik mod ham. Sverre, sagde hun, og stemmen var hes. Han snudede se, og ansigtet hans blev en maske af irritation, da han så hende. Er du her endnu? Jeg sagde, du skulle gå. Hvis du ikke fjerner dig nu, ringer jeg politiet. Han havde allerede mobilen i hånden. Vent, sagde Astrid og tog et skridt nærmere. Bare se på dette. Vær så snil. Hun holdt frem det lille fotografiet. Lyset fra en gatelygt faldt på det falmede billedet. Sverre stansede midt i bevægelsen. Han stirrede på billedet. Blikket hans var naglet fast. Han så den lille gutten med det alvorlige ansigtet, den hjemmestrikkede genseren, baggrunden af en enkelt trævæg. Han kendte igen den gutten. Han havde et identisk billede selv. Det havde fulgt ham gennem hele opvæksten på barnehjemmet, det eneste minde han havde fra en tid, han knapt kunne erindre. Han tog billedet fra hende, og hindene hans skal mærkbart. Hvor fik du dette fra? Hviskede han, og al sinde var borte, erstattet af en dyb, bundløs forvirring. Jeg var der, da det blev taget, sagde Astrid stille. Du havde netop fyldt 6 år. En fotograf kom til bygda. Vi tog 2 billeder den dagen. Et til dig og et til mig. Sverre så fra billedet til ansigtet hendes, som om han prøvede at sætte sammen et umuligt puslespil. De rynkede trækkene, de sorgfulde øjnene. Han havde blidt fortalt, at moren hans var død. Hele hans liv var bygget på den sandheden, den smerten. Men billedet i hånden hans fortalte en anden historie. En historie, han ikke forstod. Han åbnede døren til bilen sin. Sæt dig ind, sagde han. Stemmen var anspændt, men ikke længere fjendtlig. Vi må snakke. Astrid adlød i stilhed. Hun satte se ind i det mygge skinsædet, og varmen fra bilen begyndte langsomt at tine den frosne kroppen hendes. Men kulden, hun følte ind i se, ville kræve mere end bare varme for at forsvinde. Den ville kræve sandhed. Han kørte i stilhed gennem de folketomme gatene. Byen sov under snøtæppet. Inde i bilen var luften tyk af usagte ord og 50 år med savn. Til slut stoppede han ved en liten, døgnåben café. De var de eneste gæstene. Under det grelle lyset fra lysrørene i taket, lagde han billedet på bordet mellem dem. Han så på hende med et blik, som var en blanding af håb og anklage. Hvis det, du siger, er sandt, begyndte han, og stemmen var lav og intens. Hvis du er min mor, hvorfor?
Hvorfor forlod du mig på et barnehjem? Hvorfor lod du mig vokse op og tro, at jeg var alene i verden? Spørgsmålet, han havde båret på hele sit liv, lå nå mellem dem, nakkent og sårt. Astrid svælgede. Nå var øjeblikket kommet. Tiden for at fortælle alt. Hun måtte få ham til at forstå den umulige situation, hun havde været i. Jeg forlod dig aldrig, Svære, sagde hun. Og tårerne begyndte at rinde igen, men denne gang var det tårer for en gammel sorg. Jeg ville aldrig have forladt dig. Du var alt, jeg havde i verden. Hun fortalte ham om faren Hans, en snil og hardtarbejdende mand, som blev taget af en ulykke før Svære blev født. Hun beskrev glæden og kærligheden, hun følte, da hun holdt ham i armene for første gang. Hvordan han var det eneste lyspunktet i en mørk tid. Hun fortalte om, hvordan hun slet forsørgede dem begge. Hvordan hun elskede ham mere end livet selv. Hun malte et billede af en tid fyldt af kærlighed, en tid han var for liten til at huske. Hun måtte få ham til at se, at hun ikke var et monster, som forlod barnet sit, men en mor, som havde kæmpet med næb og klør for ham. Så kom den vanskelige delen. Hun fortalte om helsen, som begyndte at svigte. Først bare en ubehagelig følelse i brystet, så stikkende smerter og til slut anfald, som gjorde hende sengeliggende. Lægen sagde, at jeg havde en alvorlig hjertefejl, hviskede hun. Han sagde, at jeg trængte en operation umiddelbart. En operation, jeg havde liten chance til at overleve. Og selvom jeg overlevede, ville det betyde måneder på sygehus. Hun så på de harte, velplejede hænderne sine på bordpladen. Jeg havde ingen. Min familie, mine søsken, de havde sine egne liv, sine egne barn og Mette. Ingen kunne tage dig. Jeg tryglede dem Svære, men ingen ville hjælpe. Smerten i stemmen hendes var ægte. Svære lyttede. Ansigtet hans var uudgrundelig, men han afbrød hende ikke. For første gang lyttede han virkelig til hende. Barnehjemmet var min sidste udvej, fortsatte hun. Jeg lovede mig selv og dig, at det bare var for en kort stund. Jeg husker dagen, jeg leverede dig. Du gråd og klamrede dig til mig. Du bad mig om ikke at dra. Det var det vanskeligste, jeg nogensinde har gjort. Hun måtte tage en pause, overvældet af mindet. Jeg drog til sygehuset med et knust hjerte, men med et håb om, at jeg ville komme tilbage og hente dig. Hun fortalte om operationen, om ukene med smerte og usikkerhed, og om miraklet, da hun mod alle odds blev frisk. Det første, jeg gjorde, da jeg blev udskrevet, var at rejse ret til barnehjemmet. Jeg løb næsten hele vejen. Jeg glædede mig sådan til at se dig igen. Stemmen hendes brast. Men jeg kom for sent. De sagde, du havde blivet adopteret bort til en ny familie. De sagde, filene var hemmeligstemplet, og at jeg aldrig ville få vide, hvor du var. De tog dig fra mig for andre gang. Stilheden i caféen var øredøvende. Svære stirrede ned på det gamle fotografiet. Hele historien hans, hele hans identitet, var blidt snud på hovedet i løbet af nogle få timer. Kvinden foran ham var ikke en svindler. Smerten i stemmen hendes, detaljerne i historien, alt føltes sandt. En bølge af modstridende følelser væltede ind over ham. 50 år med bitterhed og følelsen af at være forladt kæmpet mod en gryende forståelse og en overvældende medlidenhed. Han så på de slidte klæderne hendes, de tyne, rynkede hændene. Dette var ikke bare en historie fra fortiden. Dette var en kvinde, som havde lidt, som havde kæmpet og som havde tabt næsten alt, inkluderet ham. Han så op på hende, og for første gang så han ikke en fremmed, men et glimt af en mor, han aldrig havde kendt. Hvor bor du nu? Spurgte han lavt. Spørgsmålet overraskede Astrid. Jeg lejer et lille rum. Jeg klarer mig, sagde hun raskt, og ville ikke fremstå som en byrde. Hun havde mistet barndomshjemmet sit for mange år siden, lurt af slægtninger. Hun ville ikke, at han skulle vide, hvor ille det egentlig stod til. Han så på hende, og blikket hans trængte gennem løgnen. Vis mig, sagde han. Det var ikke et spørgsmål, men en kommando. Hun protesterede,
men han insisterede. De kørte igen gennem natten, denne gangen til en del af byen, han sjældent besøgte. De stoppede foran en gammel, slidt bygård i en dårlig oplyst sidegate. Lugten af fugt og søppel hang i luften. Her, sagde hun og pegte mod en sidedør i kælderen. Jeg bor her. Hun håbede, han ville lade det være med det, men han fulgte efter hende ned de isede trappetrinene. Hun låste op døren til det, hun kaldte et rum. Det var ikke et rum, det var et bøttekot. Et lille vinduesløst aflukke ved siden af vaskekælderen. Det lugtede klor og gammel fugt. Langs den ene væggen stod en smal feltseng. En enkelt lyspære hang fra en ledning i taget. I et hjørne stod en vaskebøtte og en kost. Dette var hjemmet hendes. Sverre blev stående i døråbningen, stum. Synet traf ham som et fysisk slag. Den vellykkede forretningsmanden, ejeren af en af byens fineste restauranter, stod og så på sin mor, som bodde i et skidtændt kot. Al tvil, al genværende bitterhed, blev vasket bort af en bølge af skam. Skam over, hvordan han havde behandlet hende. Skam over sin egen blindhed. Dette var ikke en kvinde, som søgte rigdom. Dette var en kvinde, som kæmpede for at overleve. Han så på det magre bostedet, og så på hende. Den lille, skøre kvinde, som havde tålt så mye. Han tog en beslutning. Det var ingen vej tilbage. Pak tingene dine, sagde han, og stemmen hans var tyk af følelser. Astrid så forvirret på ham. Hvad mener du? Jeg har ingen steder at dra. Hun havde bare nogle få ejenæler i en gammel kuffert under sengen. Jo, det har du, sagde han. Han gik ind i det trange rummet og løftede op kufferten hendes. Du skal ikke være her et minut til. Du bliver med mig. For første gang på mange, mange timer, så Astrid et glimt af varme i øjnene hans. Det var ikke fuld tilgivelse endnu, ikke fuld forståelse, men det var en begyndelse. Det var en anerkendelse af, at de hørte sammen. Uden et ord lot hun ham lede se ud af kælderhullet og tilbage til den varme bilen. De kørte opover mod åsene, som omkranser byen, til et område med store villaer og udsigt over den mørke fjorden. Han stoppede foran et moderne hus med store glasflatter, som lyste indbydende i natten. Dette er mit hjem, sagde han enkelt. På den korte turen havde han ringt sin kone og givet en kort, næsten usammenhængende forklaring. Da de kom ind, stod en kvinde i 40'erne og ventede på dem. Hun så forvirret ud, men blikket hendes var venlig, da hun så på Astrid. Velkommen, så hun mygt. Sverre snudde sig mod Astrid. Dette er min kone Line, og han svælgede. Dette er Astrid, min mor. Ordene hang i luften, fyldt af en enorm vægt. Line gispede, men samlede sig raskt. Hun gik frem og lagde en arm rundt Astrids skuldre. Kom ind i varmen, sagde hun. Du må være udslidt. For første gang på uendelig længe følte Astrid se-tryk. De næste dagene var som en drøm. Astrid blev introduceret for sine 3 barnebarn, nysgerrige tenåringer, som stillede forsigtige spørgsmål. Hun fik et eget rum med en myg seng og udsigt over hagen. Sagte, men sikkert begyndte samtalene mellem hende og Sverre. De var vanskelige, fyldt af stilhed og tårer. Han fortalte om sin ensomme barndom, om sinde og savn. Hun fortalte om sit liv, om den konstante længslen efter gutten, hun havde mistet. De legede sårene, et minde og en forklaring om gangen. Bitterheden i Sverre begyndte at smelte og blev erstattet af en dyb sorg for al den tabte tiden, men også en gryende glæde over det, de havde fundet. Han så på hende ikke bare som en mor, men som en overlever, en kvinde med en utrolig styrke. Han begyndte at føle en stolthed, han aldrig havde troet var mulig. En uge senere tog Sverre hende med se i bilen igen. Jeg har noget at vise dig, sagde han. De kørte til en rolig gate i en hyggelig del af byen og stoppede foran en liten, pæn bygård. De gik op til andre etage, til en lys og trivelig lejlighed. Den var enkelt møblet, men ren og pæn, med blomster i vindueskarmen. Jeg ejer denne lejligheden, sagde Sverre.
Den har stået tom en stund. Han tog en nøkkel ud af lommen og lagde den i hånden hendes. Nå er den din. Astrid stirrede på nøkkelen og så på ham. Tårerne randt, men denne gang var det glædestårer. Jeg kan ikke tage imod dette, hviskede hun. Jo, sagde han bestemt. Det kan du. Det er det mindste, jeg kan gøre. Velkommen hjem, mamma. For første gang kaldte han hende mamma. Og i det ene ordet lå et helt livs tilgivelse, forsoning og en ny begyndelse. Og slik fandt Astrid på tampen af livet endelig hjem. Ikke bare til en lejlighed med 4 vægger, men til en familie, hun troede var tabt for altid. Sverre fik tilbage en mor, og med det en del af selv han ikke vidste, at han manglede. Vejen deres havde været brolagt med smerte og misforståelser, men kærligheden, selv efter 5-10 år i dvale, viste at være stærkere. En enkelt kvæld, som startede med den dybeste ydmygelse, endte med den største gaven af alle, forsoning. Tak for, at du lyttede. Hvis denne historien rørte dig, giv os en liker, abonner på kanalen og del dine tanker i kommentarfeltet nedenfor. Vi vil gerne høre fra dig. Hvad ville du gjort i Sverres situation?